Kan vi prøve, Leif? Gider du være med en gang? Ja, tak for det, Leif. Først med tog, fast med tog, og så med bus, og så med bus. Og endelig er vi frem. Nej, stop. Man kan se jer. I skal ikke dække lys. Ja, det er en overraskelse, det her. Nej, det er overraskelse. Fisk nu ind bag med det der. Er flyet også en overraskelse? Flyet er også en overraskelse ind bag med det. Yes. Ja. Vi skal ud på en lang rejse jorden rundt, mine damer og herrer. Og er I klar deromme? Yes. Ja. Ja. Er du klar, Lars, for page 4? Ja, fedt nok. Så spil da for fanden. Vi skal rejse bort i dag, og turen var længe. Nu skal I se. Først med tog. Så skal I lytte godt efter, ikke? Jeg vil først til Texas og være en rigtig cowboy. Ride på hest i det vilde vest. Undskyld, hvad fanden foregår der? Hvad er det der? Jamen altså, Bubber er hest, og jeg er cowboy. Ja. Det ligner, du står og boller Bubber bagfra. Stik. Hvad laver du? Jeg er en lille kaktus, jo. En kaktus? Du gider ikke at være med, Joachim? Jo, jeg var, du sang Vild Vest, så var jeg Vild Vest, havde jeg taget god på. Nej, god idé. Det er en idiotisk idé. Prøv, jeg står og ligner en idiot og synger patbøjlsang. Ved du hvad? Ved du hvad, jeg er? Du ligner Paul, og du gør det så godt. Prøv at høre, drop det dumme USA. Vi tager et andet land. Kom ja.